Hej YouTube, mit navn er Simon, og jeg vil lave en lille tutorial på, hvordan at du kan få Minecraft gratis, mens at du kan spille online på det. Så sletter jeg lige den her, og så lige alt det her. Det er nogle videoer sådan lidt, så, men ja, så går I her, Mediafire, den kommer til at blive i description. Så downloader du det, så gemmer du den lige, og så får du den her lille fil, og den lægger du bare ud på skrivebordet, eller hvor du nu vil have den, og så, ja, så kan du bare åbne den. Jeg har allerede et navn, så ja, det var faktisk det. Så, og nu kan du godt spille online, så ja, prøv at se. Her, der er min for. Password. Og register password. Og log in password. Du kan spille alt andet end, eller jo, jeg mener godt, du kan på Hamachi, men jeg synes bare, det er lidt besværligt. Og finde en Hamachi på det her. Så ja. Men det her, det kan eventuelt være en server, du kan prøve at tjekke ud. Den er rimelig god, efter min mening. Så ja, det er ikke en free build. Jo, det er vel på en eller anden måde free build server, men ja, det er i hvert fald sådan, at du det er jo rigtig enkelt, men ja, og du behøver jo ikke noget password til det, så ja. Men det var alt for denne gang, YouTube. Rate, comment and subscribe. Jeg vil også sætte et link ned i beskrivelsen, hvis I kan lide trickshots og sådan noget på MV2 og MV3 og sådan noget. Så kan jeg sætte et link ned i beskrivelsen til en dansker, som der er mega god til trickshot, efter min mening. Og han er i hvert fald rigtig god til det. Så ja, hej hej.